Yeah, goddag alle sammen og velkommen tilbage til endnu en unboxing her på min kanal. I dag der skal vi unboxing et PS4 kamera. Så jeg tager de skarpe sværme i dag, så vi ligesom kan åbne pisset. Så det er bestilt over Wupti.com. Det skulle have været her i går, men jeg var hjemme, da det kom, så jeg fik det i dag. Men mere er der egentlig ikke at sige, end at det koster 430 kroner. 450 tror jeg, det er. Jeg tror, det ser skrald nu. Men lad os da få flækket det her lort op. Sådan. Så har vi det simpelthen her. Fuck, det er krullet sammen, det var da helt vildt. Her har vi det sgu. PS fucking 4 camera. Lad os få åbnet lortet. Fuck, kassen, det er bare flæget fuldstændig, mand. Her har vi sgu kamera. Og så er der en masse jeg kunne tro, der var nogen, der har fælde i den her pis. Ja. Okay, det er så ikke lige sådan, at jeg troede, det skulle sættes fast, egentlig. Bare USB-stik. Bare i sådan her. Det var så ikke sådan, jeg troede. Jeg tror måske, det er forkert, jeg har bestilt. Okay. Så er det sådan her. Okay, her har vi så mit PS4 kamera. Og hvad fuck er det? Nå, den er også sådan lige her siden. Ja, men det var alt for den her gang. Hvis I kunne lide videoen, så giv den et like, og så ses vi en anden gang. Altså, når vi har noget.